Hey, og velkommen til den her video. I dag så har jeg lige fået nogle sko, som jeg har ventet på i lang tid. 6 dage. Tror jeg. Torsdag. Jeg fik den torsdag. Nej, jeg bestilte den torsdag, og det er tirsdag. Så 5 dage. 5 dage har jeg ventet. Så ja. Jeg skal ned og unboxe den. Vi ses dernede. Så er jeg her igen. Så skal vi unboxe den her pakke. Og jeg har lige fået at vide af, at der er nogle af mine mors ting på. Så. Okay. Her er de. Nu får jeg lov til at se den først. Her. Så skal vi lige have dem her op. Sådan der. Du er vildt fede, mand. Det var nok derfor, jeg bestilte dem.